Salam alaikum, hayya willkommen. Wir lesen Wilsam. Wir kommen zu Surat al-Shams. Bismillahirrahmanirrahim. Det betyder på dansk solens kapitel. Jeg læser fra begyndelsen. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs den nøjes, den barmhjertiges navn. Wa shamsi wa duhaha. Ved solen og dens fulde glans. Wal qamari idha talaha. Og månen, når den følger den. Når den følger efter den. وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّهَا. Og dagen, når den afslører solens glans. وَالْلَيْلِ إِذَا يَغْشَهَا. Og natten, når den tildækker den. وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَهَا. Og himlen og dens bygning. وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَهَا. Og jorden og dens udbredelse. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّهَا. Og sjælen og dens fuldkommengørelse. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَهَا. Så åbenbarede han den, sjælen, det ondes vej og retfærdighedens vej. Qad aflaha man zakkaha, den, der renser den, vil visselig have fremgang. Tak for nu på gensyn.